Yes. Okay, sætning 1. En fuldstændig løsning til differentialligningen dy over dx er lige med k gange y, eller f mærke af x er lige med k gange f af x, hvor k er en given konstant, er givet ved f af x er lige med c gange e opløftet i kx. Her er c en vilkårlig konstant. Yes, så vi opererer altså med to forskellige konstanter her, en c og en k. Yes, og beviset det falder i to dele, hvor den første del går ud på at vise, at hvis f er en løsning, så er f af formen f af x lige med c gange e opløftet i kx, altså en konstant ganget en eksponentiel funktion med en konstant op i eksponenten. Og anden del består så i at vise, at hvis f det er formen f af x lige med c gange e opløftet i kx, så er f en løsning. Ja, og vi starter selvfølgelig med første del her, og der starter vi med at tage udgangspunkt i vores her, at vi har en differentialligning, hvor f det er en løsning til differentialligningen, og det kan vi så skrive op ved at sige f mærke af x er lige med k gange f af x. Det er det vi tager udgangspunkt i. Og så definerer vi en funktion h af x, der er defineret som f af x gange e opløftet i minus kx. Og hvis vi så tager og differentierer vores h, altså så vi får h mærke, så differentierer vi den selvfølgelig efter produktreglen, fordi vi har en funktion f ganget med en eksponentiel funktion. Og det gør vi så ved at differentiere den første og gange den på den anden udifferentierede, som er eksponentialfunktionen. Og så tager vi den første, altså f udifferentieret, og ganger den på den anden funktion differentieret. Og måden man differentierer sådan en her på, altså en eksponentiel funktion med en konstant oppe i eksponenten, er ved at man trækker konstanten ned foran og ganger den på, så vi altså får et minus k ganget med eksponentiel funktion igen, altså e opløftet minus kx. Og det vi så gør, fordi vi har, at f mærke af x er lige med k gange f af x, det er, at vi i stedet for at skrive f mærke af x her, skifter det ud med k gange f af x. Og det er simpelthen det vi har gjort hernede, hvor vi har sagt k gange f af x er lige med, eller k gange f af x gange e opløftet minus kx, lagt sammen med det her, er lige med 0. Og det skyldes simpelthen, at vi har det negative fortegn foran her, foran k'et, og det kan vi simpelthen trække ud foran her, så vi altså ender med at få negativt fortegn der, og så svarer det til, at de her to led, de egentlig er ens, og når man trækker de her to ens led fra hinanden, så giver det 0. Og det vi altså kommet frem til, som I kan se, så står der h mærke af x er lige med 0. Og det betyder altså, at en funktion h differentieret giver 0, og de funktioner, der er differentieret giver 0, er konstanter. For eksempel 2 differentieret giver 0. Og derfor kan vi altså skrive, at h af x er lige med c. Fordi vi allerede har brugt den her konstant h, så vælger vi altså at kalde den c. Og det vil sige, at vi har en funktion h, som er en konstant. Og da vi havde h af x, den havde vi defineret som f af x gange e opløftet minus kx. Så kan vi sætte det ind på h af x plads, og det er det vi gør her. Så vi siger, at f af x gange e opløftet minus kx er lige med en konstant c. Og så kan vi igen isolere f af x her, og det gør vi ved at dividere med den her eksponentielle funktion på begge sider af lighedstegnet, hvor vi så på højre siden her får c divideret med e opløftet i minus kx. Og der har vi den regneregel, der siger, at 1 over a i ende er lige med a i minus ende. Og derfor kan vi altså ændre det negative fortegn i eksponenten. Så er meget hensigtsmæssigt. Og så ender vi med at få, at f af x er lige med c gange e opløftet i kx. Og det vi så har vist her, det er, at hvis f det er en løsning, så er f af formen f af x lige med c gange e opløftet i kx. Og det var første del af den. Yes, og vi har så også vist, at det her det er den eneste løsning til den her differentialligning, der hedder y mærke lige med k gange y. Og så har vi anden del, som går ud på at vise ved at differentiere f af x, at det her det er en løsning til den. Og det er det anden del består af. Og der skal vi gerne komme frem til, at hvis f det er den her form, så er f en løsning til differentialligningen y mærke lige med k gange y. Og der kører vi altså med at starte med at differentiere den her, og det gør vi så ved at differentiere med at vi har en funktion, vi har en konstant c ganget med en funktion her, og der kan vi så trække konstanten udenfor, når vi differentierer. Og igen,
foregår fuldstændig analogt med, at vi starter, eller vi trækker konstanten ned foran, så der står selvfølgelig konstanten C gange K gange E opløftet i Kx, fordi vi har differentieret det. Yes. Og her er der så bare blevet byttet rundt på det, så K kommer til at stå til venstre her. Og det er der simpelthen blevet gjort, fordi at det her stykke kan omskrives til f af x. Det er den vi har hernede. Det er det vi har taget udgangspunkt i. Så vi har altså noget der hedder k gange f af x her. Og det vil sige, når vi differentierer en funktion f, som vi får f mærke, så får vi k gange f af x. Og det er jo netop det vi vil vise. Og det betyder altså, at det her det er de eneste løsninger der er. Ja. Eller ja, sluddervold. Vi er kommet frem til, at den her type funktioner, som har en vilkårlig konstant c og en vilkårlig konstant k, er løsninger til differentialligningen. Yes. Og ja, så er vi altså kommet frem til, at det her er de eneste løsninger der er. Vi vil bare lave rundt på det.